Jeg er Pia. Jeg er Isabella. Og jeg er også... Hvad var det? Blue Phone. Og jeg er Black Pia. Jeg skal lige sådan lidt Akavet. Ja. Så vi laver det her, fordi... Virkelig noget liv. Ej. Fordi Også det. vi For sjov. jeg kom på en idé. Det er hendes skyld. Jeg gad ikke gøre det alene. Det er hendes skyld. Så ja. Vi skal have fundet på et navn til os. Det finder vi ud af til skal. Vi finder ud på et navn. Ja. Og prøv at høre, hvis der kommer haters, ikke om? Lad være. Fuck haters. Vi fortsætter alligevel. Der er noget, der hedder slet-knap, ikke? Nå. Hvad kan man ellers med at sige, inden det bliver alt for kedeligt? Vi kan fortælle noget om os selv. Ja, jeg er 15. Jeg er 14. Ikke så, der er altså ikke særlig meget aldersforskel alligevel så meget. Kun et år. Ikke engang et år. Nej, egentlig. Eller er der, fordi du når lige at fylde 15, og så fylder jeg 16? Men der er jo ikke... Lige meget. Vi går på samme skole. Går på samme skole, ja. Ja. Og 6 klasser over mig. Det går 9, ja. Ja, vi går i 8. Vi skal... Jeg er single. Det er jeg ikke. Nå. Jeg har ikke været i skole i næsten en uge. Og snart 2 uger. Ja. På grund af lockout. Fuck lockout. Ja. Virkelig. Fuck lockout. Seriøst. Jeg har ligget herhjemme, ikke? Og så har jeg bare ligget der hele dagen. Ej, jeg har også været sammen med min kæreste. Men sådan nogle historier vil vi helst ikke vide. Ej, hvor rolig. Så ja. Hvad er der mere? Det ved jeg ikke. Vi er 2 meget forskellige piger. Jeg er blondine. Ikke på den måde. Hvad mener du så med forskellige? Personlighedstyper, eller... Personlighed, musiksmag, alt det der. Jeg kan godt lide sådan noget stille og roligt pop-agtigt. Ja. Og Men der hun kan lide rock. jeg kan lide rock og scream og punk. Og punk. Og vi går på samme valgfag. Vi har band. Mhm. Hun synger. Jeg synger. Spiller guitar. Vi laver videoer om hverdagen, vel? Ja. Hvis der er et spændende emne. Eller hvis der er nogen, der kommer med nogle gode forslag. Maybe. Udfordringer måske. Jo, mand. Jeg vil Jo. lave alt andet end Måske. kondom-challenge. Så er jeg lige glad. Har du hørt om den? Nej. Sådan en, hvor der du... jeg skal sætte lige her. Sådan en, hvor du tager en kondom op i næsen, så kan du snifte den så meget, den kommer ud her. Ej. Så, okay. Men kommenter endelig, hvad vi skal lave. Ja. Det kan godt være, at vi laver en face-off. Ja, det kan godt være. Ja. Farvel. Farvel.